Jakob Juhl, vi har lige vundet 3-0 på udebane i Lemvig i den første playoff-kamp til sæt. Hvad synes du lykkes i dag, når du vinder 3-0? Jamen, når man vinder 3-0, så er der jo mange ting, der lykkes. Men jeg synes, kampen som helhed, vi er i fuld kontrol fra første fløjt af. Jeg synes, vi lykkes meget godt med de ting, vi har aftalt inden, står rigtig godt på banen. Og vi er fra første minut, der begynder vi at være farlige. Kommer frem til rigtig mange afslutninger, og det er lige værd næsten. Og pausen blev vel enige om, at vi skal fortsætte og stadigvæk køre med tålmodighed, men stadigvæk være påpasseligt og defensivt, fordi de havde nogle typer fremad, der godt kunne gå ondt, kunne man godt se, men jeg vil sige, at vores firebarkæde havde fuld kontrol over det, og så må man sige, de taktiske genistreger, træneren laver i pausen med lige at bytte lidt rundt på folk, jamen det giver målene. Så alt det der kan jeg ikke andet være tilfreds, og jeg synes, det er kæmpe stort. Hvad har du sige til opbakningen for alle tilskuere? Vi har cirka 80 stykker fra Bording. Ja, det er helt unikt. Det var sgu en oplevelse at spille, og der var eddermame gang i den. Og jeg glæder mig også meget til, at vi skal hjem nu her i bussen. Det synes jeg, det er fantastisk. Nu vil jeg bare opfordre til, at når vi nu finder ud af, hvem vi skal møde, at vi igen får sponsoreret den bus, så skal vi huske at sige tak til. Og at folk de gider at tage med den tur, vi nu får igen, fordi det var fantastisk. Det giver sgu lige det sidste. Ja, vi er kamp igen på lørdag. Hvad kan vi tage med for dagens kamp? Vi ved ikke modstander endnu, eller sted, eller tid. Hvad kan vi tage med for dagens kamp? Det er det. Jamen, vi kommer jo med en utrolig stor selvtillid, og skal møde et hold, der ikke har spillet i dag. Der er endt tredje sidst i C1, og det kan måske være vores fordel. Selvfølgelig kommer vi til at møde et hold, der har måske lidt højere gear, end vi er vant til. Jeg vil sige, med det høje niveau, vi viser, og med den tilgang, spillerne har til tingene, så skal de eddermame stå tidligt op for at slå os. Så det glæder jeg mig til. Og det giver mig jo lige, i stedet for at jeg er færdig i boarding, så får jeg sgu lige en kamp med, så det er fedt. Jakob Juhl, tillykke med sejren. Tak.